Hvad så der, gaming og minister Rasmus her, velkommen tilbage til at bruge England-karrieren, afsnit nummer 40, oktober 2020. Og vi springer simpelthen til den første kamp i måneden, som er mod intet mindre end Leicester, som måske lige er blevet kåret til engelske mestre. Jeg er ikke fuldkommen sikker, fordi jeg optager faktisk det her sådan et par timer før, at Leicester skal spille kampen mod Manchester United, så ja, når det her afsnit er uploadet, så har de spillet den kamp, men netop som jeg optager det her afsnit her, så har de ikke spillet endnu, så jeg ved ikke, om de engelske mestre endnu, men det er jo ikke så meget med det her afsnit, der gør jo alligevel, men ja, vi skal have mod Leicester, og kigger vi på Strawbone, som jeg gav jer i sidste afsnit, så havner Leicester faktisk på en suveræn, eller ikke ligefrem suveræn, men de havner på fastpladsen med flest stemmer, med 55 stemmer faktisk, som nok har netop at gøre med, at de er netop engelske mestre, eller så godt som engelske mestre, det tror jeg i hvert fald på, eftersom at, ja, det er meget usandsynligt, at Tottenham kan hente dem, selvom jeg er Tottenham-fan, men det kommer ondt at indrømme, men ja, det er meget usandsynligt. Men et eller andet sted egentlig, jeg tror stadigvæk lidt på det, men jeg tvivler stadigvæk. Men ja, i hvert fald, de fik i hvert fald flest stemmer, og de er lige nu på en 6. plads i den her tabelle her. Og ja, på 2. pladsen der finder vi, ja, man kan jo se det allerede med det samme nu jo, at det er Anderlecht i Champions Cup, der fik 2. pladsen, og på 3. pladsen, der kommer så Camp to One-koppen. Og der deles finalerne imod Wigan Athletic med 38 stemmer. Og så er West Ham, Burnley og Newcastle så de tre tabere, hvis man kan sige det, i den her omgang her. Selvom Newcastle lige nu er på en del førsteplads med Manchester City. Men det er jo ikke det, der tæller nu. Vi skal imod Leicester. Og inden jeg går i gang med den kamp, så tror jeg nok lige, at jeg har fået et par stykker, der har sagt, at de ikke tror på, at jeg spiller på verdensklasse, men de står lige der, trods alt, men alle kan jo komme og sige, at de spiller på verdensklasse, og så gør sådan her, men det er jo helt vildt nemt at få det til at se ud som om, at det er verdensklasse, for eksempel. Jeg kan gå ind nu og få det til at ligne, at jeg spiller på allerdårligste niveau. Så selvom I så mig ikke pille ved noget, så kan jeg stadig ikke redigere det på den måde, at det ligner, at jeg ikke har ændret på noget som helst, men at jeg så har ændret på noget, og jeg kan egentlig også godt forstå, hvorfor nogle folk, de sådan beskylder mig for at ikke spille på verdensklasse, for som sagt, det er nemt at redigere, og det er måske lidt nogle nemme mål, jeg har fået, og jeg forstår heller ikke selv, hvordan jeg har kunne vinde så let, som jeg har kunnet i nogle kampe. Men ja, det får jeg gjort noget ved nu, altså. Jeg havde ikke tænkt på at gøre det noget før, fordi at jeg spiller ikke forfærdelig meget FIFA for tiden, fordi jeg ikke har tid til det, og derfor nok ikke hele tiden kan forholde mig lige så god i gåsøjne, som jeg er nu, men jeg gør, som jeg har gjort et par gange nu, at hvis jeg holder mig inden for mit mål, som lad os se, jeg har jo et par målsætninger her, og min målsætning i ligaen er at havne inden for top 4, og målsætningen i hjemlig pokalturnering er 8-delfinalen, så der har jeg noget målt, og i den europæiske turnering, der skal jeg bare nå frem til slutspilskampene. Så jeg vil gøre sådan, at hvis jeg opnår mit mål i øjeblikket, så har jeg tænkt mig faktisk at gå ind og prøve at spille legendarisk. Men jeg tvivler på, at jeg kan klare mig overhovedet derpå, men hvis det er, at jeg bliver fuldkommen bombarderet på legendarisk, så gør jeg nok bare sådan, at jeg går på verdensklasse, og så skruer lidt op for de her indstillinger her, som jeg også har gjort et par gange. Men jeg vil prøve legendarisk for at se, om det nu er til at overleve. Men i hvert fald, som det ser ud nu, imod Leicester, så er jeg faktisk på en 4. plads. Og derfor er jeg inden for mit mål. Så det vil sige, at den her kamp er, der skal jeg op på legendarisk. Og jeg skal lige ordne nogle ændringer først, fordi Ryan Phillips han har karantæne i den her kamp her. Undskyld mig. Sådan der. Nu går jeg sådan her ind og siger legendarisk. Selvfølgelig igen, jeg kan gøre sådan, at jeg redigerer det sådan, at man ikke kan se det, men nu står jeg også deroppe i toppen, og jeg kan trykke spilkamp her nu. Det må være en smule troværdigt, så. Men ja, i hvert fald, den er på legendarisk nu, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Velkommen til King Power Stadium, hvor vi skal imod Leicester City. Og her har vi Leicesters opstilling med, ja, de har der stadigvæk et par spillere tilbage, som de også har almindeligt, men ikke lige største delen af dem, Kante, eller i hvert fald på bænken, og det er bare de også holdt det hele op. Og så er der vores opstilling. Jeg prøver faktisk med noget nyt her nu. Jeg prøver at sætte Traoré op som center forward, i stedet for lige om bag ved Silverholt, i stedet for at ikke sætte op ved siden af ham, fordi jeg tror, efter hvad jeg har kunne regne frem til, så var Traoré faktisk bedre som center forward om bagved en angriber, end var som decideret angriber. Men vi sætter kampen i gang, så lad os se, hvordan det går. Ja, allerede skidt fra start af.
Ah, jeg ved ikke, hvad jeg gjorde, da jeg kom til at trykke på trekant først. Ah, det var en gylden mulighed, det der. Og Budiger! Ah, tæt på. Ej, Hermes. Hermes igen. Ah, wow. Den havde jeg så faktisk ikke forventet, at ville gå ind. Men det gjorde den så umiddelbart. Se, jeg har en chance for at tage den frem der. Det kan jeg så ikke. Hermes, han lader sig bare skubbe væk af ham. Der er forskel på styrke der, må man da sige. Nå, 1-0 til Leicester, desværre efter 39 minutter spillet. Ah, Budiga, det var ikke Budiga, det var Silverholt. Ah, sikke en kasse, det kunne have været det der. Det er sådan nogle bolde, der er så typisk for mig at miste, når jeg prøver på at aflevere, og så kommer de lige pludselig bare frem og tager den fra mig. Men jeg vil gå til pause bagud 1-0. Jeg har ikke været så slem, som jeg har troet, det har været. Jeg har følt, jeg har godt kontrolleret det, på trods af, at jeg er på verdensklasse, men... Eller ikke verdensklasse, legendarisk nu, men ja, i hvert fald 1-0 i pausen. Og så sparker de anden halvleg i gang. What? Hvordan det der? Det... Det var godt nok den dummeste aflevering, jeg nu har set det der. Det var ikke slet ikke mig, det der. Ja, målmand, du må godt tage den. Og det er derfor, jeg hader legendarisk. Åh, Sean Harvey. Fast god chance. Det vil sige, jeg vidste, hvad det er. Wow, det er bare. Tak. Nej, hvorfor skyder han på mål? Det bad jeg mig ikke om at gøre. Ja, bare skyd lige på ham. God idé. Bare hvordan kan de få det til at se så let ud? Det er det bedste for dig offside. Så sluttede kampen også der på den der sølvaktion der. Jeg har sgu meget delt meninger om legendarisk indtil videre. Jeg følte godt, at jeg godt kunne klare mig, hvis det var, at kampen var lidt længere, men... Ej, nogle ting var også bare virkelig irriterende. Man skal virkelig bare gøre alt så perfekt, hvis det er, at man skal få noget som helst til at lykkes. Hvorimod, at de kan simpelthen afbryde alle bolde, man afleverer til hinanden. Men... Nå... Ja... Jeg må give det et par forsøg med at se, hvad der sker, men... Det var i hvert fald 1-0 nederlag til Leicester i dag. Det var faktisk også, der havde flere chancer. Jeg vidste ikke engang, at vi havde så mange skud og så mange af dem på mål. Ja, ikke lige fra nogle gode karakterer til nogle af vores spillere. Der var ingen, der kom over 7,0 faktisk. Kun Minuti, der var tættest på med 6,9. Ellers var det ja, målmand for deres hold, der fik man of the match med 8,5. Nå, så vil Traoré også gerne have med i løn. Det er vældig interessant, siden han har klaret sig meget svingende, men mest dårligt, men ja, vi må lige kigge på det. Traoré vil gerne gå fra 13.000 euro om ugen til 15.000 om ugen, og det er ikke så stor en forskel, så det tror jeg ikke godt, vi kan give ham. Så ja, vi må se, hvad han siger til det. Og nu siger Traoré, så han ikke vil binde sig, efter han lige har bedt om mere løn. Det er sådan noget, der bare ikke giver mening i det her spil her. De beder om mere løn, og for at man kunne give ham mere løn, så er man nødt til at forlænge hans kontrakt, men de vil ikke binde sig til fremtiden på den måde der, men... Igen, som der står, han vender tilbage igen senere, så ja, det må vi se, hvordan det kommer til at forløbe det der.
Så kommer til hjemmebanekampen imod Newcastle, og de er nok stadig på en førsteplads eller sådan noget. Næh, andenplads, de ligger med bagud og City nu. Så ja, den skal jo simuleres, fordi det var det, I ville have, der skulle ske i den her måned jo. Så vi må se, hvad der sker. Og der er ikke så mange data, hvis vi skal spille med andre leg, så jeg har sparet på enkelte spillere, fordi jeg gerne vil bruge dem i næste kamp. Men ja, vi må se, hvordan det går i hvert fald. 20 minutter stadig 0-0. Jeg forventer, at vi bliver sejret af det her. Det gør jeg altid på hjemmebane. Det gør vi sådan altid det hele taget, men ja, I ved jo nok, hvad jeg mener. Første halvleg overstået stadig. Ikke rigtig noget. Risiko at komme ind i stedet for at Traoré, og så 1-0 til dem. Og så en skade til dem. Godt, nu vi kan godt lige nå 1-1, synes jeg. 1-1 på Politano. Ja. Yeah. Det må vi tage den der. Politano havde heldigvis lige at få os på 1-1. Og så skal Tottis weekend, så han er vist sit værd, Politano. Og så er der så kommet til kamp mod Anderlecht, som der jo skulle spilles. Og vi er lige nu på en delt andenplads i tabellen, som vi skal videre fra i målsætningen. Så det her bliver nok også en legendarisk niveau-kamp, jeg skal spille. Så det bliver spændende at se, om det går noget bedre. Og velkommen til Stiers Arena, som er meget yndig i dag. Så nå, ja, vi skal imod Anderlecht i Champions Cup. Og jeg kommer i et uheld til at trykke på kryds nu, så nu får vi ikke deres opstilling at se, men vi har i hvert fald de LeMans, og vores opstilling er også bare den stærkeste som muligt, som I kan se der. Ja, det er jeg ked af, men når de sparker valgkampen i gang, så vi må håbe på det bedste på legendarisk igen. Wow. Var der ikke offside på den der, what? Hold da helt op. Oh, wow. Traoré med forsøg. Jeg kan se et hul lige der fra anden mand til højre. Fra højre. Oh, Mondirio, der var den på. Den fortsætter, den fortsætter. Jeg kan ikke finde ud af, jeg kom til at trykke på en knap, som jeg ikke skulle trykke på. Jeg tror, det var trekant. For helvede, mand. Jeg får aldrig scoret noget mål på legendarisk. Hvordan kan de gøre det, mand? Jeg forstår det ikke. De får det til at se så let ud. Hvordan kan man blive overmandet så nemt? Hvad var det? Var det Javon Stevens? Nej, det var Hermes, som igen bare lader spilleren komme fuldkommen foran ham, og fuldkommen overmanden ham. Fuck, hvor er det irriterende, det der. Så lige inden halvleg også. Ugh. Og så blev det også fløjtet til halvleg, selvom vi havde bolden. Ah, det er fedt, 1-0 pausen. Så sparker vi en halvleg i gang. Fucking pis lort. Buh! Ah, selvfølgelig, mand. Hvad er det, jeg har gang i? What? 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 Jeg er så færdig med det legendarisk. Kæft, det er latterligt, det der. What? Så lad dog være. Selvfølgelig. Oh my god.
Hvor er det bare typisk, det der! Skulle han virkelig parere den der? Han havde en million år til at vente på den, og så kan han ikke engang gribe den. Ja, selvfølgelig. Vi havde gang i endnu en opvældning, og så blev der fløjtet af. Jeg er færdig med legendarisk. Det her, det går ikke. Jeg prøver og prøver og prøver, men jeg kommer ikke frem til noget som helst. Hvorimod, at de skal bare puffe bolden ind i indlæg, og så kommer den ved lethed ind i mål. Fordi at mine spillere kan ikke finde ud af at opdække. De skal bare stå klar til at have bolden ind, og så er den ind i mål. Så må vi lige falde lidt ned igen, for nu skal vi imod Burnley på hjemmebane, og du må være nogle nye rykker i den her sæson her. Og ja, den var i hvert fald den, der kun fik 4 stemmer i strawpollen, så den må vi jo simulere. Eller jeg skal lige se, hvilken plads de er på. De er nok på en meget lille plads, kunne jeg forestille mig. Nej, de er faktisk helt op på 11. pladsen. Godt gået af en oprykker som Burnley. Men ja, den skal i hvert fald simuleres. Og Godardi vil gerne have spilletid i den her kamp her, så det vil vi bare give ham, fordi det er positivt for deres form jo. Hvis det er, vi vinder kampen selvfølgelig, det burde vi på hjemmebane mod en oprykker. ...1-0 på Monterio. Og rødt kort til dem. Hvad der sker for Monterio? Han er så vild i simuleringen, jeg forstår det virkelig ikke. Og så 2-0 på Isgaard. Det vil jeg være længe siden, men jeg har nok kommet til at reagere. 10 minutter gældstag på 2-0. Hold den. Vær sød og hold den. Sådan. Clean sheet og 2-0 over Burnley. Pligtsejr, men alligevel super duper. Så er vi så kampet til Capital One Cup kamp imod Wigan Athletic. Op til delfinalerne. Og vi har jo noget mål for den her også, så jeg skulle sådan set spille legendarisk på den her. Men jeg sagde lige før, jeg var færdig med legendarisk. Men jeg tror, nu når det bare er Capital One Cup'en, så giver jeg legendarisk én chance mere. Hvis det er, det ikke går, så får vi da det mindst igen mig at høre total rage quit sur-agtig, som egentlig må være sjovt nok for nogen. Men nu er det jo bare Wigan. I gårs øjne bare Wigan, så det kan være, det er anderledes nu. Hvem ved, vi får at se. Og velkommen til Ivy Lane, som ikke er Wigans rigtige stadion, men bare en FIFA-standard en. Men ja, vi skal imod Wigan Athletic i hvert fald. Og Wigans opstilling, ikke lige så mange jeg kender der, men er det Troy Deeney? Er det den Troy Deeney, der er på toppen der, eller bare Deeney? Hold da op. Og så er der vores opstilling med, ja, sådan set stærkt som muligt, undtagen Sean Loach og Abila inde på det centrale forsvar, Mathias Risgaard op som center forward bag Silverholt. Nå, vi sparker kampen i gang, så sidste gang med legendarisk måske. Vi må se, hvordan det går. Her kommer Monterio! Meget langsomt om at afslutte, ellers var det en rigtig god chance, det der. Ah, Sean Harvey! Forsøg. Risgaard på stolpe! Ah, mand! Får han nogensinde et mål på legendarisk? Men nu er det i næste uges afsnit af Dragon Ball Z. Minucci! Hvorfor er alle så langsomme om at reagere på legendarisk? Fuck! Jeg tror, at ham her bilatrænger til bære præller. Prøv lige at se. Prøv at se! Han trænger virkelig til præller, han gør. Og selvfølgelig mister jeg bolden på pinlig vis igen, inden vi går til pause med 0-0. I det mindste er jeg ikke blevet slagtet endnu, og bagud 1-0 eller noget, 2-0 eller noget som helst, men ja, vi går vel til pause med ingen mål i bagagen, og givet mig nogensinde for mit mål på legendarisk. Og så sætter de anden halvleg i gang. Risgaard! Risgaard ikke kebab! Jeg får bare... jeg får aldrig mit mål på legendarisk.
Selvfølgelig. Hold det hele op. What, Abila? Han trænger virkelig til briller, den nar. Politano! Oh, jeg fik faktisk et mål! Hvad skal der ske? Politano! Det ligner ret meget. Det er de mål, jeg plejer altid at få. Løb ud fra katten af og ind. Politano! Af alle spillere skulle jeg lige få mit mål på legendarisk med Politano. Wow! Sådan! Så lykkedes det for en gang skyld. Ramte også lige målmanden på vej ind, bare for at pynte lidt på det. Nå, det var så overraskende nok 1-0 efter 82 minutter at spille. Ej, den kunne have været sjov. Materio! Så fik jeg også mit andet mål på legendarisk. Med ingen andre, ingen mindre end Da Silva Materio. Charisma Speechens. Det scorer så mange mål på simulationen. Også godt til den der. Kan jeg lige love for. Han kan blive speciel, tror jeg. Af en eller anden årsag. Jeg kan bare mærke det på ham. Når det er, jeg styrer ham, så han spiller. Okay, man skal bare bruge ham ordentligt. Og så fik jeg faktisk også mit andet mål. På legendarisk. Hold det helt op. Så skal jeg måske overveje at bruge det alligevel. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke helt, om jeg har solgt på det i hvert fald. Men 2-0 efter 90 minutter i hvert fald. Så slap jeg endelig igennem. Så var det hul på byllen, og nu slipper Rigsgaard igennem. Og selvfølgelig bliver den taget, og jeg får ikke noget som helst ud af det. Men hvad? Vi vinder i hvert fald kampen. 2-0. Det var lidt en blik sejr. Når det nu bare ligger Wigan Athletic. Men det føles så meget bedre, når det er, at jeg vinder 2-0 på legendarisk. Åh, sikke en følelse. Og nu er der også godt nok udmattet. Jeg salte da Silva Monterio. Jeg forventer næsten, det skulle være Bodiger. Ribéry-svigen, der skulle gå ind og blive en stjerne, men Charisma-svigen, han klarer det sgu godt, må han indrømme. Hvorimod Ribéry-svigen, Bodiger, han er meget anonym. Skorer ikke lige så meget. Men ja, i hvert fald 2-0 over Wigan. Ja, Wigan havde i hvert fald ikke lige så mange chancer. Men ja, det er jo også et championship-hold. Man of the match, Ryan Phillips med engang sådan en helt vildt god karakter, men stadigvæk, man of the match, det var ikke andre, der var bedre end ham. Han fik også en assist på en af målene, sjov nok. Jeg tror, det var det første mål til Bodiger, han fik det på, men ja, i hvert fald. Så er det kommet til sidste kamp i måneden mod West Ham, og de er lige nu på en, hvor er de henne? 16. pladsen, helt dernede. Det er da meget overraskende, når de næsten står til 5. og 6. pladsen i Premier League lige nu, som det foregår. Men nå, i hvert fald, den skal jo simuleres, fordi den kommer også uden for top 3 i strawbonen. Og ja, en lille smule reserve, fordi der stadigvæk er nogle trætte spillere fra sidste kamp bag. Kvarter. Wow, 1-0 på hvem andre end Monterio. Hvad skal der ske for alle de mål? Han scorer 2-0 på Traoré nu. Wow. Det var der noget af en overraskelse, næsten, på en måde, at Traoré bare scorer. Men også Monterio, han bliver bare ved med at score det. Selv 2-0 på Monterio nu. Charisma Speechen og alle regens. Og så er der brændt straffespark til dem også. Og et clean sheet igen. To mål af Monterio. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg forventede, at han ville være fuldkommen anonym igen, som jeg snakkede om for ikke så lang tid siden. Oh my god. Monterio, han er vild. Det var så slut på oktober måned, så nu springer vi ind i november måned, hvor der er et par kampe igen i Europa og i Premier League. Så I kommer ind i straw på, og så må I stemme på, hvad for en I vil se af dem. Og det er også slut på den her omgang her. Det var en legendarisk episode, det her kan vi jo kalde det. På legendarisk niveau. Tre kampe, tre vildt forskellige kampe. Jeg havde det fint nok med 1-0 nederlag til Leicester på legendarisk. Men 2-0 nederlaget mod Anderlecht, det var virkelig irriterende. Men så kom vi jo igen
imod Wigan. Wigan, eller det var ikke Wigan. Jo, det var Wigan, som vi kom tilbage imod med 2-0 til sidst. Jeg ved, det kan godt være, at jeg skal eksperimentere mere med legendarisk, for at se, om det er noget, jeg er solgt på, eller om jeg er fuldkommen færdig med det. Det finder vi ud af, men altså, jeg gider bare køre på folk, som vil med at sige, at det ikke tror på, at jeg spiller på verdensklasse. Men igen, så kommer der nok bare folk i stedet for nu, der siger, at jeg er røv dårligt til FIFA i det gengæld, fordi jeg ikke kan spille særlig godt på legendarisk, men sådan er det jo i hvert fald. Det var en sjov måned det her i hvert fald, må jeg indrømme. Og ja, igen tak fordi I så med. Hvis I kunne lide den her video, jeg håber I vil trykke like. Og indtil næste gang, må I have det rigtig godt. Og vi ses.